opføre dig som en 20-årig part 2. Så lad os komme lidt videre i systemet og nå lidt op til, hvor er jeg nu, og hvad er det, jeg laver. Jamen, hele visionen og missionen starter jo der, da jeg knækker fuldstændigt, da jeg mister forældremyndigheden på de 3 unger i den højkonflikt, som jeg var i. Men samtidig var jeg meget hurtig og bevidst om, og husker, at jeg kontaktede rigtig mange mennesker inden for systemet, og sagde, jeg er nødt til at gøre en forskel her, altså jeg er nødt til at give det her videre, fordi altså, jeg har fået en kæmpe epiphany, og det har så været konceptet siden. Så havde jeg faktisk en drøm om, det startede med, at jeg ville bygge noget, jeg kaldte bølgen, som skulle være, ligesom I ved, det skal være ringe i vandet, ikke? Det skal være sådan, jeg rammer vandet, og så siger det ding, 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 hele vejen derudad. Okay? Så det har ligesom været min mission. Og i det, så siger jeg, men det vil jeg gerne, men det kommer til at koste, og det kommer til at gøre rigtig mange ting, og jeg ved, hvad der ligesom skulle til. Og jeg snakkede med en masse inden for instanser, og psykologer, og sagsbehandlere, og alt muligt som advokater og så videre, som gerne ville være med til det her. Og jeg har aldrig fået det helt ud i livet, vel. Men summa summarum, så er det jo ligesom der, at den startede. Så jeg husker også, at da jeg mister forældremyndigheden, så ligger jeg grædende på jorden som et barn i fosterstilling og bare græder. Og altså, jeg er 7-9-13, ikke været selvmordstruet på nogen måde, men jeg var færdig, og jeg var opgivende i kroppen. Jeg falder i søvn i den stilling og drømmer om at jeg går i en skov, og nede for enden af skoven er månen, og på månen, som man ligesom kan forestille sig, kommer der den her sorte unicorn løbende. Og derfor kom Black Unicorn. Hvad det så? Jamen det er alle mine motivationsprodukter og alt det her påskyndelsesprodukter, som jeg har udviklet, og der er rigtig meget i det. Og det er så smukt et koncept, altså. Men det er rigtig svært at få ud over stepperne, når jeg skal puste og have med i munden konstant, altså. Der sker jo det, at jeg laver den, og så tænker jeg, det kommer også til at koste penge. Jeg skal lave indkøb, og der skal investeringer og alt muligt andet. Jeg prøver at søge værtshus. Nej, iværksætternetværk og få lidt råd og kompetencer og sådan nogle ting. Og jeg får sådan set at vide, også fordi jeg siger, men jeg har også en anden idé, og det var faktisk at ændre adfærden på bilister, fordi jeg har været underviser i mange år som sagt. Og folk er altid vildt glade for de ting, som jeg opdaterer dem med, og som jeg egentlig giver dem. Og jeg oplever, at mange af bilisterne har de samme problematikker. Så jeg tror, vi kan ændre adfærden sådan og sådan og sådan. Jeg laver sådan en helt forretningsplan på hele muligheden. For det beder de mig om, og det gør jeg også på den anden. Og så får jeg egentlig bare at vide, at du bør starte en køreskole. Så siger jeg, jeg har ikke lyst til at starte en køreskole. Jeg kan bare arbejde. Men det får jeg ved. Og igen, jeg er lidt påvirkelig at gøre, hvad der bliver sagt. Hvis du er autoritær, og du fortæller, hvad jeg skal gøre noget, så siger jeg, ja tak. Altså, sådan der. Nå, summa summarum ender det med, at jeg åbner den køreskole, og det går jo egentlig meget godt, og jeg kommer jo på nettet med jer og alle de her ting. Og visionen er der hele tiden. Hele tiden. Og I kan se Black Unicorn-tiden og alt muligt. Jeg vil så gerne derover. Jeg vil så gerne få gjort de ting, jeg skal. Men jeg får et advisory board ind. Og bliver igen påvirket af, at principielt med det, jeg havde omtalt og sådan noget på det tidspunkt, så kunne jeg måske bygge en af Danmarks største køreskoler, og jeg ved ikke hvad. Så man står på tavler og alle mulige ting. Og jeg kan huske, at jeg græd, da jeg stod over for mange af dem. Det var, jeg følte mig egentlig pinligt, men omvendt så rummer jeg meget mig selv efter alt det, jeg har været igennem nu. Og siger til dem, det er jo ikke det, jeg vil. Så får jeg jo ikke tid til de her ting. Nej, men det er det, du skal. Så kan det være måske om 5-10 år, men gør det her først. Byg den op og gør sådan der, og afdelinger, og hvor jeg græd. Og så knækkede jeg jo til sidst efter, da det var så corona. Så kom corona, og så skulle jeg starte op igen, og så giver jeg fuld hug. Og så sagde det bare crash. Fordi jeg ikke gjorde det, som jeg drømte om. Fordi at jeg havde ikke tid til det, som jeg egentlig allermest ville, og det var at gå ud og gøre en forskel. Det ligger bare i mig, og jeg ved godt, det lyder skørt, og det lyder dumt. Men darlings, jeg ved bare herinde, jeg kan gøre en forskel. Jeg har gjort en forskel for rigtig mange mennesker. Jeg vil gøre en forskel for flere mennesker. Jeg har haft mange, jeg har taget ind, også i min køreskole og sådan noget, taget ind, og kan se deres udvikling i livet og følge dem. Og jeg bliver så glad i låget af det, altså. Det er så egoistisk. Jeg siger det bare. Det er så egoistisk. Et koncept, jeg render rundt med. Fordi jeg vil bare gerne blive glad af det.
Og det samme gælder med mine børn jo. Jeg kan græde tit og ofte, når jeg snakker med dem, og de fortæller mig ting om, hvordan de er, hvad de gør, hvordan de håndterer situationer, hvordan de viser empati, hvordan de reagerer, hele deres menneskelige værdier, det er perfekt. Altså. Og jeg skal ud og gøre mere af det. Men, og det samme gælder jo med trafikken. Jeg vil gerne have, at vi har en bedre adfærd, fordi det hænger uangiveligt sammen. Vores måde at tænke på i trafikken afspejler vores måde, hvordan vi egentlig tænker os i dagligdagen og omgås andre mennesker. Og jeg synes bare, det er en fed måde at kombinere de her ting på. Og jeg har sådan en vision og mission, og jeg kan se det hele for mig. Men darling, så bliver jeg også træt. Og nu er jeg på vej op til Ringkøbing og skal mødes med Dansk Metal. Som jeg talte med nede ved Skjern, da jeg var nede ved Kenneth Brandgaard, som har et arrangementer med noget ræs og leg ude på teknisk skole der. Og jeg føler også, altså, at jeg tit og ofte når lige dertil, og så står meget alene. Det gør jeg. Og der er dage, hvor jeg tænker, og jeg lukker mennesker ind i mit liv og fejler igen, fordi jeg jagter red flags. Overvejer samtidig bare shut down fuldstændigt, fordi men jeg savner også mennesker nogle gange. I do. Så hvorfor fører jeg mig, som jeg gør? Jamen det gør jeg, fordi at jeg fandt ud af, hvad der betød noget. Og det, der betød noget for mig, det er at opføre sig ordentligt, som jeg sagde tidligere på den anden video. I dit liv, så opfør dig ordentligt, og har du noget at viderebringe, så gør det. Giv det videre. Jeg kommer til at få brug for vildt meget støtte. Det ved jeg godt, men jeg giver sig ikke op, om så jeg ender helt nede og bor i min bil igen. Og bor på campingpladser og rastepladser. I don't care. Den her gang. Nej. Og jeg kæmper hver dag. I ser det ikke. Det gør I ikke. I ser ikke det i dag. Jeg kører race, jeg smiler og jeg griner, men dagen efter kan jeg være helt drænet. Og I ved også godt, altså jeg har livstruende kroniske sygdomme. Og det er også min fight, det er også min glød at vide. På trods af det, så er du nødt til at keep going, ikke også? Fordi du skal ud og nå det her. Og så er der tidspunkter, hvor jeg tænker, når du det? Fordi jeg vil skabe en ny legacy, ikke? Det vil jeg virkelig gerne. Fordi jeg kommer fra en familie, der har været så dysfunktionel på så mange punkter. Fordi jeg er det, der hedder mønsterbryderen, og jeg vil så gerne ud og gøre de ting. Det gør mig så glad, når jeg kører rent fra trafiksikkerheden og ved, at jeg kan måske skabe nogle steder og skabe flere fokus på det, så flere mennesker skaber steder, efter flere projekter kommer i gang. Så der er mere plads og rum til, at vi kan komme til at lege med vores biler, fordi hvorfor er vi egentlig sådan? Fordi vi er, altså, basically, så det er der, vi får vores følelser med ud, og vores biler er bare ret ofte for bilmiljøet, så er bilen fristed. Bilen er fristed, og det er der, vi lader op, og det er, altså jeg kan ikke forklare jer det, men jeg ved, at mine fælles bilentusiaster har det ligesom mig. Og vi er ikke alle ens. Nogle går op i, at bilen er stylet, og det er personligt stylet. Nogle går op i dyre, nye, fine biler. Nogle går op i hurtige biler. Nogle går op i biler, der skal køre rally. Nogle gør i drag race, og bare få det til max op. Vi er så forskellige, men der er én ting til fælles, og det er, at vi lever i og med vores biler. Og det er der en grund til. Og det er også derfor, jeg ved, at jeg kan være med til at ændre adfærden. Jeg kan være med til at ændre for bilisterne, men også for trafiksikkerheden. Med den her kombi, at vi kører race for trafiksikkerheden. Og at vi får nogle steder og muligheder for det. Og der er flere mennesker, som involverer sig i det. Og det er derfor, jeg lægger så meget fokus på det. Og ja, så danser jeg som et eller andet, I don't know what, en gang imellem. Fordi at jeg hviler også i mig selv, venner. Og jeg har det rigtig godt med mig selv. Og jeg elsker dybhjertet Elisabeth Amantea Dalway. Jeg elsker mig virkelig, virkelig meget. Og jeg håber også, at jeg kan være med til, at I lærer at elske jer selv. Så I også passer bedre på jer selv, netop i trafikken. Fordi det var en af årsagerne til, at jeg, da jeg var ung og kørte som død af helvede, det var fordi, jeg var ligeglad med mig. Jeg var ligeglad med mig. Jeg tænkte ikke over konsekvensen for andre. Så nu fik I historien på, hvorfor opfører jeg mig som en 20-årig.